søsoldaternes tur til at blive levende, og de marcherer afsted med strakte ben og bajonet. Men pludselig, så siger de nej. De vil ikke være med til at lege krig, så i stedet for, så danser de lidt hiphop. De leger, at de er soldater fra forskellige lande. Danmark, Frankrig, Tyskland og til sidst England. Læg godt mærke til, at de også synger lidt på de forskellige sprog. Okay. Vildt. Vi strækker hånden